Uh, det er varmt udenfor. og Aargaard her oppe i Nykøbing Sjælland på Cirkuspladsen, hvor Nemo har slået til lidt op. I har spillet et par dage. Og du er, jeg skal lige høre, hvor længe er du har været? Du er kapelmester i Cirkus og Nemo Orkester, det også? Jo, øh, den her sæson er den tredje i træk, hvor jeg spiller hele sæsonen som kapelmester, men jeg har jo en fortid øh, fra tidligere sæsoner, hvor jeg har været afløsende kapelmester sådan seks uger midt på sommeren. Det var jeg i 2007, 10 og 11. Men de sidste tre år, der har jeg så spillet det hele. Og uden at du får lov til at spørge mere, kan jeg så fortælle dig, hvorfor. Det er fordi, at dengang jeg startede med at afløse, der kom jeg ind som klaverspiller, keyboardspiller, som jeg også er, og afløste det klaver, der var i cirkus i forvejen. Men så begyndte jeg at putte lidt harmonika ind i numre, der regnede sig til det. Og det var både Søren Østergaard, som jo står for cirkuset, og de artister, der var med, glade for. Så det endte jo med i gamle tid, at jeg så pludselig som afløser ændrede det hele til at være på harmonika. Og da der så skulle laves lidt justeringer i orkestersammensætningen her for et par år siden, så var Søren Østergaard så glad for den lyd, så han fik mig til at komme og være med på det hele. Så det har nu været i tre år. Det har jeg godt lagt mærke til, det er nogle andre musikere, Claus Hovmand og Menser. Claus så Klaus selvfølgelig ved trommerne og så egentlig ikke lige du godt. Ja, kiseldu godt ja. Ja, ja. Fordi ellers så de tidlige år så har det været nogle andre. Mm. Er, er det så blevet en anden lyd og andet ja, det er et andet orkester, men øh, en anden tilgang til det med, med fire nye. Altså der er jo det ved det at fordi at jeg slet ikke spiller klaviatur, men øh, spiller hele den funktion på harmonika, så er vi allerede der lydmæssigt et andet sted en keyboard med de muligheder, som det nu tilbyder, og moderne klanger og så videre. Så vi lyder mere som et lille landsby cirkus på Sicilien, eller sådan noget. og det kan Søren Østergård jo rigtig godt lide. Han har så også her på det sidste insisteret på, at i stedet for elbas, som der som regel har været meget af, så stiller han nu det krav til bassisten, at han skal spille på kontrabas. Og det ved jeg ikke, om det er specielt er ud fra en musikalsk betinget grund, men det er mere, tror jeg, at Søren går godt kan lide at kigge op på orkester, så står der en med en god gammeldags kontrabass, som kunne have været gadeorkester på Sicilien også, ikke? Visuelt er det i hvert fald bedre end elbass. Det tror jeg godt, de kan følge direktøren Jo, og han øh, har jo også noget med, at han øh, laver sit cirkus... Øh, på nærhedsprincippet, altså siden det var et lille bitte cirkus, der kunne være på en lastvogn, og de var fem medvirkende, der har han jo altid løbet rundt blandt publikum inden forestillingen og været den, der selv sælger programmer. Det giver også sådan lidt nærhedsfornemmelse, og der tror jeg også godt, at han kan lide det der lydbillede af noget, der kunne minde op et landsbycirkusorkester i orkestret. Og, øh, og det tror jeg er en, en gennemgående ting ved det, det er sådan set, kan man sige i den her sammenhæng. Mit held, at jeg så får et øh, fuld sæsonjob på den konto. <laughs> det var godt lide, sådan ligesom i Fellini-film. Jeg har ikke lige været på Sicilien, men mm -hmm. der er nogle af de der Fellini-film, der også sådan, følger, hvad hedder det, gøjler og cirkusfolk. Ja, lige præcis. Og så kan man sige om musikken i cirkus rundt i verden i vores dage. Det får vi jo en fornemmelse af, når artisterne kommer fra Alskens lande. Så har de jo som regel nogle CD'er eller tilsvarende computerversioner med, at det er musik, de plejer at bruge. Og det er jo meget ofte sådan noget meget, meget pompøst, stort orkestreret, symfonisk keyboard flader, og med en masse elektrisk guitar og sager som øh, ikke passer ind i Østergårds billede af det der lille lokale cirkus. Derfor står der i hans kontrakter med samtlige artister, der kommer, I må være forberedt på, at vi laver om på jeres musik. Øh, dem, der ikke lige har læst kontrakterne ordentligt, kan nogle gange blive lidt forbløffet. Hov. Fordi en artist, der har kørt måske 18 år med det samme musik, skal godt nok lige omstille sig, når det bliver noget helt andet musik, som vi så laver til dem. Men det er sådan set en del af aftalen for, at det skal blive homogent i det her univers, som Østergaard nu opbygger. Hvordan gør I så det? Altså, der kommer nogle artister, der er vant til at gøre deres artisteri til måske bondet musik, eller nogen, der spiller noget fest, og som du siger, har gjort det i 20 år. Men her, der er ingen kære mor, og så skal jeg lige indskyde, er det ikke stadigvæk Frans Bak, der, der har skrevet musikken til, er det også til hele den her 2018 forestilling? Som du siger, det, var, det, var, nemlig det, hvad jeg havde sagt. det kan kun lade sig gøre af en eneste grund, nemlig at vi har Frans Bak ind over. Som kapelmester vil det være naturligt min rolle at komponere musik til de her artister og gøre dem glade inden premieren. Men selvom jeg sagtens kan lave melodier, og er glad for at komponere og har gjort det indimellem i visse sammenhænge, så er jeg den type, der har brug for lidt tid til at gøre det. Jeg skal sådan vende og dreje ind til at sige, nu er jeg tilfreds. Men her er vi under et andet arbejdspres. Det er jo en stor maskine, hvor der er nogen 30 mennesker på løn, og der er ikke tid til at holde måneder af prøver, hvor jeg kan tænke over, hvad jeg skal gøre til artisterne tilfredse med. Jeg kan simpelthen ikke med mine evner, jeg kan ikke komponere i det der tempo, der skal til, når artisterne kommer 3-4 dage før en premiere. Der er Frans Bak jo en guds gave fra himlen, fordi han kan sådan set komponere, vil jeg sige, hurtigere end real time. <laughs> Vi gør det på den måde, at Frans er med når vi har det intensive, kortveje prøveforløb, så slæber jeg et klaver med til Frans, som jeg stiller ind i et hjørne af manisien. Så sidder Frans ved det klaver, mens artisterne kommer og skal have præsenteret deres nummer. Bandet spiller vores skitser så godt som muligt. Og så er de som regel ikke altid særligt tilfredse, artisterne. Fordi de ved så nogle af dem, at de skal have noget andet musik, men så synes de, at du har lagt alt for meget vægt på det poetiske, Frans, i det der skitse. Jeg er kubaner, jeg vil have noget, der er meget mere macho man -agtigt. Så sidder Frans inde i managen og antyder, at det er sådan noget her og sådan noget her. Så siger nej det skal være mere ligesom, kender du det, og den og den stil og sådan noget. Bang. Så, så snart Frans har fat i starten af melodien, hvor de siger, ja det er mere det, så løber han hen i sin campingvogn, som er stillet til ham, mens vi holder brøver. Bandet arbejder videre med nogle andre artister, og Frans kommer så tilbage en halv time senere og har lavet et fuldt nummer. Til den artist, som passer mere med det, som de gerne vil have. Det tempo magter jeg slet ikke at komponere i. Frans har også den der, synes jeg, ufattelige egenskab, at hvis han er kommet med et oplæg, som han har brugt tid på, og de så siger, det er slet ikke det, så kan han ligesom uden øh, at blive ond i sulet, så kan han rydde hele hjernen og sige, jamen så gør vi bare noget andet, I gerne vil. Hvis det var mig, og de kan mit oplæg. Jeg vil gå i baglås og slet ikke kunne lave noget. Jeg har lavet det bedste, jeg kan. Hvad mener I? Og sådan noget, ikke? Så omkring det der med at sætte forestillingen op og lave ny musik, der er man nødt til at have, der findes sikkert andre rundt omkring i verden, men der er Frans Bach jo guddommelig, fordi han kan indfri alt det der på de der foto. det, vi taler tre, fire døgn, mm. hvor artisterne... Ikke mere til, jeg har ikke talt på, hvad er de 5-6 forskellige artister i Udover direktøren til... Jamen, vi har her syv øh, artister fra henholdsvis, to fra Kanada, en fra Kuba, en fra Frankrig, en fra Tyskland, en fra... Hvor fanden havde de her fra? Nu kan jeg ikke, øh, huske dem alle sammen. En, en russer og en tjekke. Øh, de, og de kommer jo... Altså, vi andre har været lidt i gang med de øh, sammenkædende ting og alle solo solo-ting. Alt det har vi prøvet på i forvejen i fem dage. Så kommer de her artister fra hele verden, og så har vi tre dage til forestillingen starter. Der skal det gå så rasende hurtigt, som øh, jeg kan slet ikke beskrive det. Der arbejder vi 16 timer i døgnet. Og hvor er det så, at du som øh, kapelmester kommer ind i billedet? Altså det hele. Artisterne er blevet tilfredse med Frans Bachs komposition, og så ved jeg ikke, om det er skrevet på, ud på noget, eller hvordan de gør, men altså der hvor du så tager over hvor er det så henne? Det er i den udøvende kapelmesterfunktion, der sidder på scenen, der er det min opgave at sørge for, at alt det fransk kommer med som hurtige skidser. Det sidder jeg så om natterne og skriver ud til de enkelte musikere, som skal være gode til at læse noget, og tilpasser og gør ved, fordi udover at selve oplægget skal være der, så er der en utrolig mængde af øh, timingsting, som er meget centrale, så der skal rettes til og gøres ved, så skal jeg jo lære alt det der musik at kende, fordi mens forestillingen så begynder at køre, så er vi i gang med at spille noget, og det nummer, man er i gang med at spille, der skal man øh, i stedet for selv kun at tænke på at spille det, så skal man holde øje med, hvad der sker inde i managen, hvornår skal vi slutte, så skal jeg, inden det er slut, så skal jeg kunne se på artisterne, nu skal jeg råbe til orkestret, at vi skal springe til slutning. Det tager lige nogle sekunder, for vi har gjort det, og det skal så passe til, at de er færdige i managen. Og så kommer det rigtig svære i starten af forestillingen. Det er, at mens man er travlt optaget af alt det med at sige, er det nu eller nu, vi skal råge slut, og for at det til time, så vi når at slutte, til vi skal slutte, så lige når det slutter, der skal man så være klar og forberedt på at tælle for til et nyt nummer i en helt anden feeling og et helt andet tempo det er de første 14 dage, at vi spiller efter premieren. Der er man helt krydsfilet i hjernen og at prøve at holde styr på det. Men så undervejs, når vi spiller så mange forestillinger, så går det jo ligesom det gør, hvis man har en yndlings-CD, man har hørt et utal af gange. Når et nummer slutter, så allerede der, når et nummeret slutter, så ved man jo godt, hvad der kommer lige om lidt. Så bliver det meget nemmere. Så nu her, hvor vi har spillet i fire måneder, så er der ingen problemer i alle de der tælle ud og tælle ind og så videre. Men det er jo, det er jo sådan orkesterleder, kapelmesteropgaven at være den, der tager det ansvar. Det der med øjenkontakt, nu sad jeg og så forestillingen fra 2013, og jeg synes på et eller andet tidspunkt, jeg jo sidder ikke mærke til, at jeg tror så, det var, var det Frans Bak selv, der var kapelmester, ja. det jeg tror, det var. Havde han nu, kunne han nu have øjenkontakt, også nogen, der hænger op under loftet, eller laver trapez og så videre, Altså, er du placeret, så du kan med dit øjebindørende syn <laughs> se alt simpelthen? Det er også noget, der bliver en fordel, når vi kommer et stykke hen i sæsonen, fordi øh, i starten er jeg jo af øh, simpel nød placeret lidt inde på vores tribune bag et nødstativ. Mm. Fordi de første par måneder, der kan jeg ikke huske alt det musik uden ad. Så selvom jeg ikke er nogen særlig dygtig i at så bruger jeg alligevel noderne som krykker, og der står en hel masse med store bogstaver. Nu er der ro på. Klar til angrib om lidt, og alt sådan noget står der. ikke. Men på nuværende tidspunkt i sæsonen, der har jeg jo smidt uh, noget var dem, ikke, fordi nu, nu kan jeg det hele uh, indenad. Og det, når dem kommer væk, så kan jeg rykke helt ind i front på scenen. Så kan jeg meget bedre holde øje med den væsentlige ting, hvad sker der henne ved det der tæppe, hvor de kommer ind og ud? Når der ikke sidder noget initiativ i vejen, så kommer jeg så langt frem, så jeg nemt kan se tæppet. Og det er en latterlig lille ting, som ingen publikum og tænker på. Hvor vigtigt er det at kunne se det der tæppe? Det er sindssygt vigtigt for timingen, for at se om de er længere om at komme ud i dag. Fordi de der artister, de er jo nogle forbandede nogen. Nogle gange synes det, det gik rigtig godt. Publikum og klapper ekstra. Så vender de lige rundt og tager en runde mere eller to. Så skal musikken jo køre videre, indtil de er ude. <laughs> så jeg holder meget øje med tæppetrækket. <laughs> hvad så med det de musik, når det er direktøren Søren Østergaard, der bager hjørnen, eller smadrer mand eller hvad det nu er. Der kører en masse gas mellem øh, jer og så øh, manden der er inde på scenen og... Det virker altid som om, at det er noget, I finder på i øjeblikket, men hvor indstuderet er det, alle de der numre, I laver på hinanden, og de der fire næser, når han har spildt noget mel osv.? Det er jo så sådan, nu siger du de fire næser, når han har spildt noget mel. <laughs> Indforstået. Ja, jo, det, det er noget, som han har gjort den dag, du så vores forestilling forleden dag. Det tror jeg i alt har været på programmet to gange i år. Er det rigtigt? Ja, men der, jeg husker fra en tidligere sæson, jeg var, der var den tit på. Ja. Men den har slet ikke været på i år, andet end den dag, du var der, og en gang til. Men så sker der noget andet, og noget tredje, og noget fjerde, og det er en livgivende ting for os, der sidder i orkestret og ser det samme så mange gange, fordi vi spiller jo altså i næsten et halvt år, ikke? og spiller hele tiden. Der er det gode ved Søren Østergaard som vores hovedfigur, at i samtlige hans numre, der er der ting der kommer med, eller ikke kommer med, og der er store afsnit, der har været med hele sæsonen, der pludselig er væk, og så kommer der noget andet. Og alt hvad han laver i sine figurer, der kan han have nogle grundbyggeklodser, men der er aldrig to sætninger, der gentages på samme måde som i går. Og det er altså med til at gøre, at man ikke sidder og, og visner. For noget af det mest krævende arbejde, det er jo de numre, hvor vi ikke laver noget og det er typisk, når Søren Østergaard har et nogen. Hvis han havde sagt hver replik fuldstændig med samme betoning og samme ordlyd fra dag til dag, så ville det være svært for os at undgå at falde i søvn. Men sådan er det aldrig. Det skifter hele tiden. Øh, fra dag til dag, så det skifter altid. Øh, og den, der er altid noget, der kommer med, og noget, der ikke kommer med. Og, og no, pludselig nogle nye ting, og de kommer måske aldrig med mere. Og, sådan. og det, det er i den grad vigtigt for os, der skal gøre det så mange gange, at øh, det, det er med til at holde os vågne. Ja. Fordi man er også. Jeg er jo som den, der skal tælle alle stederne, hvor vi skal lave noget. Jeg er bare tvunget til at følge koncentreret med i alt, hvad der sker. Jeg kan ikke sidde og sove, mens mm. der er nogen. Fordi pludselig kan det være, at der er tre minutter før det plejer, så skal vi pludselig øh, videre. Ja. Så jeg er nødt til at være med i alt, hvad der sker. Og det er en stor fordel. Men så når det handler om, når han smadrer med en og har den der med, nu har jeg hånden oppe, nu skal I spille, nu er jeg klar. Og så spiller I, nej, jeg var ikke klar. Alt det der, er det forskelligt fra aften til aften, hvordan at, øh, hånden oppe, hånden nede, hånden midt i, eller, og så er det bare med at hænge på og pingpong med ham. Ja, der er jo øh, et grundlæggende element, som er, at vi ved, der skal ske det med, at vi skal sætte ind forskellige steder, og han skal afbryde på forskellige måder. Så det er jo en genganger, men det falder helt vildt forskelligt ud fra aften til aften. Og jeg kan huske, da jeg som afløser kom ind og skulle lave den type nummer sammen med Søren, der tænkte jeg bare, kan vi ikke bare lave en fast aftale, så jeg ved, du gør lige præcis sådan, så vil du gerne have, at jeg gør lige præcis sådan. Der måtte jeg slås rigtig meget med mig selv omkring, at det var så chancebetonet hele tiden. Men nu har jeg vendet mig så meget til, at vi må bare gøre, som det, som det, flasker sig. Og nu holder jeg i virkeligheden rigtig meget af den form. Men det er fuldstændig som inden blæser, hvad der sker <laughs> nu. <laughs> jeg ved ikke, hvad Du sidder der hver aften. Jeg har købt DVD-boksen, og jeg ser dem jævnligt, og jeg skriger og griner hver gang. Altså, hvor langt skal I være inde i en forestilling, uh, før at I ikke selv sidder og er ved at falde på gulvet og griner af hans påfund? Mm. Der vil jeg sige, at selvfølgelig er der store bestanddele, som i sin grundsubstans er noget, vi kender, som gør, at det falder man ikke på røven over hver dag. Til gengæld er der hver eneste aften noget, jeg aldrig har hørt før. Og det gælder alle os i orkester, så det er lidt på skift, hvornår vi får hævet tæppet væk under os selv, når der pludselig kommer noget. Men en af de faste ting, han har for tiden, det er måske mest øh, øh, noget, man kan nævne over for dem, der har set årets forestilling, det er, at han på et tidspunkt efter en måneds tid eller to, der begyndte han som bæregørn på noget, han aldrig har gjort, nemlig at fremsige digte. Og nu har der været mange digte, og jeg synes... <laughs> altså, den er ved at lande på nu, at digtene tit handler om gær. Det er sådan, at han har overskrifter på de der digte, men der har jo været øh, birkes og tørkager, og Der har været alle mulige digte, men selvom det så er favoritdigtet gær, der kommer igen, så kan jeg jo sige med garanti, at der er ikke øh, et linjeforløb, der er det samme fra aften til aften. Og nu holder jeg rigtig meget af de der importerede digte. Blandt andet er det så lækkert, at et digt, det er jo så koncentreret en form, og den skal helst, altså digtere, de har, hvis de laver digt på 16 linjer, så er de virkelig tænkt over hver linje. Så er det fantastisk fra aften til aften at høre digt, om det så gær igen. Det har måske været der 10 gange, tror jeg. Tørke har måske kun været der 7 gange. Men at et improviseret digt så konstant tager nye former, og kan starte et helt andet sted og slutte et helt nyt sted. Og sådan Det er der tager jeg virkelig hatten af for Østergaard Nå, Hold da kæft, ja, det må jeg sgu også sige. Jeg var der så åbenbart en gære aften, og det var, der var de ikke færdige med at køre Tour de France, og jeg tænkte, hold kæft mand, der tager en pis på Jørgen lidt her. Mm. Ja, men, men jeg ved, inden jeg her i aften går ind til forestillingen, så ved jeg på forhånd, at alene det, jeg ved, der kommer et digt, jeg aldrig har hørt før, så er aftenen helt dufrisk for mit udkommende. Og det kommer lige ud af hovedet har man ikke siddet og skrevet det ned og lært det ud af? Nej, det er jo det, der er hans, både hans styrke og svaghed, fordi nogle gange kunne det godt være, at han med fordel kunne have forberedt lidt mere, men han er ikke typen, der på den måde har skrevet noget ned. Det, jeg tror faktisk ikke, der er et eneste ord, han siger i Malaysien, der har skrevet noget ned. Så han er sikkert glemt det, hvis han havde skrevet det ned. Men jeg der sidder og spiller, er der plads til, altså ud over, hvis der sker et eller andet, som ikke lige I havde aftalt, og I skal hoppe på og følge med, men altså er der plads til, at I kan sidde og lave noget improvisation i orkestret? Fordi det er jo, om ikke et jazzorkester, ja, men altså det er det. Det tror jeg da nok, det er det, de så at spille musik, det er, at man også samtidig kan komme til at gøre noget, som man ikke plejer at gøre. Jo, øh, der er simpelthen med sådan noget, som vi laver her, øh, der er både og, fordi der er visse numre, der er vi bare nødt til at sige til hinanden, det der, det spiller vi fra start til slut stort set øh, ens fra aften til aften, fordi det der er der en artist, der har brug for, at der ikke må være noget så i valsen. Det skal være det, artisten kender. Det er ikke alle artister, der er lige gode til at forholde sig til, hvis musikken også pludselig øh, kører ud i alle mulige hjørner. Så visse artistnumre, der er vi meget stramme. Men øh, i den forestilling, vi har lige nu, der har vi en russisk artist, der laver det her med det der hjul, han drejer rundt i. Han er super god til at tage til sig, hvis vi leger lidt med musikken, så kan vi se afsmidningen på det, han laver. Og det han laver, det inspirerer også til, at vi har lyst til at finde på alt muligt. Så der skal vi bare passe på, at det ikke går helt overgevind. Men der, han er et eksempel på en artist, hvor der er masser af plads til musikken. Øh, og det er der især, fordi det som vi finder på fra aften til aften, for ham til at lige øh, gribe nogle af vores ting og sådan noget. Det er for os, er det er yndlings at spille den slags numre. Det er jo klart. Men vi er nødt til også at sige, at der er andre typer numre. Der skal vi bare være stramme, for det har de brug for. Hvad så? altså, det må vel ske en gang imellem, at de også lige træder forkert, eller der sker et eller andet koks i deres nummer, så I måske skal dække dem ind, eller hvordan, øh, hvordan løser man sådan nogle situationer, som, øh, som musikere når et eller andet lige går galt for en trapezartist, der ikke får lige den ud af trapezen eller hvad pokker der nu kan ske? Der er det jo sådan, at, det kan være, at vi har spillet den første måned, hvor der ikke har været et kiksigt nummer, og så pludselig kommer der et kiksigt nummer, typisk genre, der taber sin kejler, og som du siger, trapez og skridt sådan noget. Der bliver det jo en hurtig nødløsning, når det sker. og det kan måske godt være en lidt klodset måde, vi får løst det på, men så ved vi, ups, det skal vi lige være opmærksom på, så laver vi ligesom nogle patentløsninger til, hvad gør vi, hvis det der sker igen? Så næste gang den artist måske et andet sted i sit nummer laver en fejl, så har vi sådan lige kunne forberede os på det, så vi ved, at så bliver vi lige stående der øh, og forlænger på den eller anden måde. Der har vi så bare problemet, når vi pludselig har afløser i vores orkester, fordi at når man skal lave en fuldstændig øh, detaljeret plan til en afløser om, det her gør vi fra start til slut så kan man jo ikke skrive øh, syv afsnit med almindelige fortællinger om, og husk, hvis han lige gør sådan, så skal vi lige huske at gøre sådan, det kan musikere ikke nå, de kan kun nå at læse frem Der må man bruge det andet middel, der hedder, der tager vi øjenkontakt, og så mens det sker, så, så er der meget hæftig kontakt med den der afløse om, der sker noget andet, end der står i dine noder. Det er den eneste måde, vi kan gøre det på. De fleste af de der jongløer og artistdommer, Altså, det er jo noget med at bygge op, og så kommer det farligste til allersidst, og så kommer der trompetbioler og det hele. Men så altså, kan der være situationer, hvor øh, man kan sige, at sådan som så musikere kan ikke hisse kunstneren eller artisten op, men altså gøre et eller andet, så, at, vum, så, så ser det endnu farligere ud, end det plejer at gøre, fordi, på grund af jer, der spiller. Øh, det er der, og det kommer i løbet af et antal forestillinger, fordi i startfasen der har vi jo rimelig travlt med bare at få vores musik til at hænge sammen, ligesom vi spillede musik på et spillested uden artister. Når vi så har spillet numrene et antal gange, så har alle fået det overskud, at vi også ved, hvad artisterne gør, så begynder den enkelte musiker eller os sammen at, at understrege mere, hvad der sker. Så får vi at vide af artisterne, når vi ikke lige spiller, man i pauser og sådan noget, om de er glade for det, eller hvad de nu synes, og hen ad vejen, så får vi jo så lavet et meget raffineret og detaljeret underlæg til dem, mm. hvor vi efter bedste evne medkommenterer. Men det skal hele tiden afstemmes med, hvad de godt kan lide. Vores kubanske macho som vi har nu, akrobaten, han har jo været gentagende gange efter os med, at han vil have, at vi spiller med mere energi. Okay. Okay. Og vi har knoklet med at spille med mere energi. Fordi det, måske har han ikke altid et musikerudtryk for det. Mm så har vi bare tænkt, skal vi skrue op for instrumenterne, skal vi gøre det ene, skal vi slå mere til, skal vi... Indtil vi så har fundet, at det han oplever, der er mere energi, hvis vi lader være med at lave det så tangoagtigt, men lidt mere med sådan lidt kubansk salsa så, siger han, så oplever han, der er mere energi. Men når vi spiller så mange forestillinger, som vi gør, så er der jo tid til, at pludselig dukker den rigtige løsning op. Og det er jo det geniale ved det her, at vi spiller så sindssygt mange dage i træk at når vi nu efter 4-5 måneder snart kommer til København, så kommer vi jo altså ikke lige fra et prøveforløb ind, og er lidt nervøse og skal lave vores første forskning. Vi har jo 5 måneder på landevejen med i ærmen, ikke? så det minder lidt mere om at være øh, legendariske The Beatles, da de pludselig blev opdaget, der havde de sådan set lige spillet hver aften 5 år i træk. Der har man noget rygstød med. Der er ikke skrigende piger efter... nej, det ved jeg ikke, det er måske... Kim Tim kan måske lige få nogen til at skrige, Jamen, det men er... det er en anden grund. Jamen, det er han så nok også en ene om. Ej, det her er ikke et orkester, der lå med Tina i spire. Men de der artister, du siger, at de begynder med, og der er skrevet de i deres kontrakt, at der skal laves speciel musik til det, og det er de så og de skal piskes og så videre. Hvad er så når sæsonen er slut? Nu har du prøvet det et par gange. Er det så sådan, at de aldrig nogensinde mere vil spille med båndmusik, eller det de plejer? Det viser sig som regel, at når de har vendt sig til, at de skal gøre noget andet, end de har gjort i mange år, så plejer de at blive glade for det, som, som de har her i Cirkus. Men den rigtige luksus, som vi jo har prøvet blandt andet sidste år, det var, at der så var en ukrainsk artisttrup, de fandt ud af, at de ville rigtig gerne have, at vi kunne lave en optagelse af det musik, vi havde lavet til dem, som de kunne have med videre ud i verden. Så føler man så, så er vi jo lidt på rette vej. <laughs> men jeg ved ikke, om det gælder hele vejen, men, men det har vi da prøvet i hvert fald. Ja, der er mange artister, der kommer tilbage. Uh, ham der den, med den store mave og Jul, det har man da set før, ja. der med i år. Ja, men han har været med både i øh, Glass Salon i Tivoli og i Sæson et eller andet her, som jeg ikke kan huske, hvor var 13 eller sådan noget. Så der er artister, der vender tilbage. Uh, som jeg var inde på før, han, han er jo, han har været rimelig glad for uh, det samarbejde, vi kan lave sammen. Du har din harmonika stående der. Jeg tænkte at spørge dig om, øh, nu siger du, at Østergaard, direktøren, han ville godt have det lyd, det var før din harmonika kunne komme ind i billedet, at øh, det, hvad var siciliansk, noget gadecirkus mm. eller noget. Men den slags musik, I, eller den slags cirkusmusik, I spiller, har det nogle andre, hvad hedder så noget, konventioner eller sådan almindelig cirkusmusik? Gør de det på en bestemt måde, og I gør det helt anderledes? Øh, jeg er jo ikke 100% orienteret om, hvordan alting foregår i alle hjørner af cirkusverdenen, men mit indtryk for det, jeg sådan selv har kunne følge med i, det er dannet ud fra, hvad de der artister, vi arbejder med, som regel har haft af musik, og hvor anderledes det bliver, når vi spiller musik til dem. Og det har meget med det med klangene og orkesterlydbillederne at gøre, at det er ofte noget meget pompøs musik, hvor vores er lidt mere nede på jorden, som det næsten må blive, når vi taler om en harmonika. Øh, musikstil er der øh, generelt. Der, altså vi, det er jo en del af at være cirkusmusiker, også i vores orkester man skal være nogenlunde klar til lynhurtigt at kunne spille i en hvilken som helst stilart. Fordi det, det, vil blive krævet af en. Men vi har så bare det, eller jeg har det med lyden af mit instrument, at, at det lyder måske sådan lidt mere gademusikagtigt. <laughs> jeg vil huske Nils Torp, som er den ene af duoen Souvenirs mm. med Sofie Bunde, som var, hvad hedder hun så, cirkus prinsesse i et eller andet lille cirkus, der rejste rundt. Det gjorde de faktisk et par år, og Nils han skulle styre orkester, og det var polakker og ukrainer, og han havde alle mulige gode idéer, og de øvede, og de øvede, men han sagde, at hver gang kom det kom til forestillingen, så spillede de sgu bare alligevel, som de plejede. Ja, det... Og så kunne jeg stå der og fægte og vifte, nu skal I gøre sådan. De spillede dragtigt. det de altid havde gjort, når jeg sagde, øh, forestillingen gik i gang. Det kan sikkert godt passe nu. har Jeg, jeg kender godt øh, øh, næsten og Sofie der, men øh, jeg har ikke lige hørt deres øh, cirkusmusikversion. Men øh, jeg tror, øh, at i denne her sammenhæng, øh, som jeg spiller nu på Harmonika kun, der er der er ikke så forbandet mange danske harmonikaspillere, som ville kunne udfylde den samme funktion, fordi der er mange her i Danmark, der er langt dygtigere end mig til at spille harmonika. Men det er som regel nogen, der gør det på harmonikans præmisser. Og det vil så sige, at det er tit nogle bestemte stilarter, man spiller i. Og så er de meget hurtige og med sindssygt og alt muligt. Men det, som er min fordel, når jeg spiller her, det er, at jeg, inden jeg overhovedet begyndte at spille på harmonika, så har jeg så spillet alle mulige andre former for rytmisk musik, rock and roll og soul og alt muligt på keyboards. Så jeg har ikke ret svært ved at, at flytte de der feelings over på harmonikeren. Det kan jeg jo fornemme, at det er, det er lidt sværere for nogle af dem, der er vokset op med at spille på harmonika som harmonika, hvis du kan følge den. Trompeten. Der er altid trompet med. Det er et rigtigt cirkusinstrument. Og I er to, melodi og baser og trommer. Hvorfor er det trompeten, den altid skal være med i et cirkusorkester? Ja, det ved jeg sgu egentlig ikke. Det har vi også talt lidt om her i orkestet. Jeg har en saxofon. <laughs> jamen, jamen, jeg mener nemlig, at en saxofon er lige så meget et cirkusorkester, fordi den hvide klone eller hvad nu er, har altid noget med, du må ikke spille et saxofon her i august og sådan noget. Men trompeten er, ja, de er vel begge to, men vi, vi kan jo ikke være mere end fire her. Det eneste er, igen Søren Østergaardsk, at da han på et tidspunkt var inde og overvejede, jamen hvad kan man så gøre i orkestret? Øh, der synes han jo, at elbass, det ser sådan lidt kedeligt ud, men kontrabass, den ja, ligner ja, noget. <laughs> men så var han så inde på, i stedet for trompet eller saxofon og sådan noget. Måske skulle, vi, have, skulle kunne vi bruge en basun til noget, spurgte han så. Og så hvorfor? Jo, det er fordi, han synes, det ser så godt ud, når de trækker den ind og ud. Så kunne I da have en figurant til at sidde der og trække ind og ud på en uh, træk. -basun. Jo, men det er bare påfaldende, at hans tilgang til det var bare, at det ser, det det ser sjovt virkelig. ud, når de trækker i den. Han tænker ikke så meget på, hvordan passer instrumentet, men det der med, at de trækker i den. Hvad så med de der har det altid været det, når det er dig. Lyserøde uniformer, som vi skal stå og sidde og spille i. Hvem har fundet på det? Jeg har ikke haft en pind med det at gøre. Jeg konstaterede bare for tre år siden, at der var lyserøde jakkesæt. Og det har der så været de tre år nu her, jeg har været med. Men i mine tidligere sæsoner, der var der et år, vi var drenge, blå drengespejdere. Så var der et år, vi var Batman. Okay og så var der et og vi var pigegarde med skørter og det hele. Så, så jeg har hele tiden ventet på, hvornår kommer der måneder noget nyt af den slags. Men jeg er spændt på, hvis der kommer næste sæson, hvad, vi så skal være klædt i der, for nu må det snart være nok med det lyserøde. Ah, det der lyserøde, det giver nogle andre associationer. Nå, vi sidder her i dig og konens vogn, og det er jo altså fyrstlige omgivelse her. Vil du selv beskrive, hvor stor den er, og hvad der kan være i sådan en beboelsesvogn, hvor hvad bor I fra april til september her? Ja, ja, ja. Bare forskellige byer? Jo, der vil jeg jo sige, at ligesom hvis man bor i en campingvogn, der, som der er nogle stykker af her i lejren, der er jo også varmeapparater og sådan noget. Så når vi starter i forsvær, så kan man heldigvis varme op. Men bruger man i campingvogn og står op den 1. april, øh, og det måske er at man skal lige have sit morgenbad inden de mange timers prøver, så skal man jo ud i det fri og bevæge sig over på den anden side af lejren til det fælles badekabineanlæg, øh, hvor der sikkert er optaget de første fem gange, man går derover. Der er denne her store, dejlige, rummelige cirkusvogn udstyret med eget varmt bad. Og jeg kan slet ikke beskrive, hvilken forskel det gør. Vi har eget træk- og slip toilet. Man hiver bare en knap, så ryger det ud. Og skal vi vaske op, så er der simpelthen varmt vand i køkkenvasken og så videre, og der er plads. Min computer kan stå i et fast hjørne, i stedet for at den skal hen på spisebordet og væk hele tiden. Det er, når man er nodeskriveren, som kapelmesteren også er, især i det 10-dages prøveforløb og de 10 dage efter premieren, hvor alt alt musik skal rettes hver dag, og der skal printes 100 sider hver dag. Der betyder det så meget, at man har et stationært hjørne til sin computer og printer, så man ikke hele tiden skal flytte hen på det bord, man også skal spise på, og væk og hen og væk så det, der er vi blevet udstyret med en rigtig luksusvogn her Ja, du glemmer så lige Boudoir der, hvor ja, I kan ja. hvor, altså, du, du, du er pænt lang, du kan godt lægge ud strakt der jo, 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 da vi fik vognen her sidste år, var det jo sådan set Lejrens største soveværelse men nu har Søren Østergaard bygget ud, nu har han endnu større soveværelse men det er da forhåbentlig sådan det går, fordi man kan jo godt føle sig i forhold til sit orkester vi er jo et orkester, der altid har været flad struktur agtige bands, hvor man finder ud af det hele selv. Der er det lidt mærkeligt som kapelmester at have fået en meget mere luksuriøs vogn okay. end de andre i orkestret. Og det er, der er også en lille ting, man skal vende sig til her, fordi det hedder det begrebet kapelmester eller maestro, eller hvad fanden artister nu kalder det. Det er jo ikke noget, som vi, der har spillet sammen i alle mulige sammenhænge, gennem alle mulige år, vi er jo vant til, at man bare fælles om det hele. Men når der er de her artister fra udlandet, og den måde, som de er vant til at tænke på, de spørger simpelthen kun efter en ting. Hvor er kapelmesteren ham vil jeg tale med? Så der er en hel masse ting, der kommer fra artisterne. Kun til mig, så må jeg så sørge for, at de andre i ved, hvad de har sagt. De kan slet ikke finde ud af, at de skal håndtere et kollektiv eller et helt band. Så, så der må man ligesom æde kapelmesterrollen. Nu sidder vi jo hver klokken fem. Ja. To og en halv time til showtime, og der har totalt tyst i lejren. Man ser, vi kan ikke se nogen, der bevæger sig Nej. lige ud af vinduerne her. Men altså, hvad, får I, hvad får I hele dagen til at gå med, inden I uh, skal spille de der par timer der, og så have I fri igen? Det er meget forskelligt, men det, er, det kan være vanskeligt at forklare sådan gode venner, man lige har på besøg. Nogen, man kender i den by, man er i. Nogen, der kommer nogle timer, og så skal der lige laves kaffe. Og alt muligt forskelligt for dem, der ikke selv er i det, så kan det være svært at vide, at man skal også lige bruge et par timer på at lave ikke en skyd, mm. hvor man lader op. Selvom vi gentager igen og igen den samme forestilling, så er der et eller andet med, at der skal være noget knald på, som kræver, at man lige har slået hjernen helt fra og har ladet op i et par timer. Det er der rigtig mange rundt i lejren, som gør lige nu, hvor, som du siger, der sker jo ikke en, intet ude på pladsen. Jeg tror faktisk, at Østergaard og hans første dame, Laura, de sover lige nu, men er ved at vågne og alle mulige andre kan jeg se, de laver bare ikke en dyt, ja. fordi de skal lige samle energi. Og når først det hele kører, så skal fra alle sider, skal der være fuld knald på, med det kører. Og der er det altså nødvendigt med den der opladning. Så bagefter. Det er noget, de lige oplever nede i Vordingborg. Så i socialt bagefter, når ja. forestillingen er slut. Ja, det er sådan, det er jo. Øh, der er ikke noget åbenbart øh, salg til publikum efter forestillingen. Det er jo det, jeg gætte på. Det er bare mit gæt. At Østegård øh, har måske ikke speciel interesse i at, at trække den del af publikum, hvor nogen måske pludselig kan være beruset og højt og svært at møde. Han kan bedst sige, at når forestillingen er færdig, så får publikum lov til at gå hjem. Og så har vi jo vores eget fortelt i fred, så er det helt almindeligt, at de fleste artister, der lige mødes, og siger tak for i aften. Og så siger energien, stille og roligt ud i hjørnerne. Øh, og vi bor jo alle sammen maks 12 meter fra arbejdspladsen, men bare hele vejen rundt om. Så hvis man har behov for at socialisere videre, så kan man jo gøre det derude. Men der var jo en gang i forhistorien, øh, hvor at der var ikke sådan lukketid på vores personalebar efter forestillingen. Der opdagede man så på et tidspunkt, at den der med, at det halve af lejren, de sad syngende og halve kl. 7 om morgenen, det gjorde, at det var ligesom svært at skubbe cirkusvognen videre. Så derfor er der det, at forestillingen slutter hen ad 10, og kl. 11 lukker den der personalebar, fordi der skal også lige være en bagkant på det. Ja. Men altså, tiden til sådan at være social, altså nu jeg har jeg ikke talt på, hvor mange I er, og hvor meget I kommer hinanden ved og kommer over til hinanden og drikker kaffe, eller lære nye mennesker at kende, hvor I gør hvert år. Men altså, er det kun lige inde i forestillingen, og så bagefter, så sidder dig og konen herovre og lader op resten af det? Det her svinger utrolig meget, fordi der er ganske ofte, hvis vi har en fridag med noget flytning, hvor nu er vi kommet til en ny by, man skal ikke spille forestilling, så er der som regel nogen, der tager initiativet sted til at og fortæller rundt i lejren. og nu sætter vi nogle griller op, og hvis man må, det er for sommervarmen. Ja, det er det. <hællem> Men så er der på kryds og tværs socialisering derude af. Øh, de udenlandske artister har rigtig stor glæde af, at der bliver arrangeret en del udflugter for dem, øh, så de kommer ud og sejler på træskibene ved Jers på, og de kommer på Slotteø og Herregård på Langeland og vi, alt sådan noget der. Der melder jeg mig ikke altid til, fordi nu har jeg rejst Danmark tyndt i 40 år. Så der laver jeg så nogle gange noget andet. Ikke? Men øh, det er en god blanding af, at man på kryds og tværs laver ting sammen, og så nogle gange nogle arrangerede udflugter, eller tit bare sådan noget med, at Ho, nu er der lige stemning for, at hele hjørnet, alle der har lyst til lejren, i lejren, samler sit hjørne til udendørsgriller og, og ting og sager. Det svinger lidt fra sæson til sæson. Den sæson, vi er i lige nu, der er der utrolig godt socialt sammenhold. Det er rigtig søde mennesker, og, og derfor er der mere fælles socialisering, end man normalt ser. Er der nætter i stedet sted fra april til september? Og i hvert fald, jeg tror, du bor inde i København, altså Nykøbing-Sjælland, hvor du bor sidste uge. Altså, er det ikke fristende lige at tage hjem og få en nat hjem og se, hvordan blomsterne hedder, planterne de står, og der er noget i køleskabet, der skal smides ud? Det har jeg jo prøvet at gøre øh, tidligere, hvor jeg har endt med at blive enig med mig selv om, at det er rigtig, rigtig rart ikke at være splittet i sin hjerne i to halvdele. Så jeg vælger at tage det voldsomme skift, når sæsonen pludselig slutter, og jeg står hjemme hos mig selv i Valby. Der vil jeg tage skiftet, fordi jeg bliver sådan øh, lidt halvskizofren af at rejse til og fra. Men mine orkesterkollegaer. Alle de tre andre i orkestret, de har en tendens til at nå hjem hver uge. I og med, at jeg ikke er nødt til det af forskellige grunde, så kan jeg rigtig godt lide bare at være her, med jeg er Hvordan er det? De har heller ikke badet. De skal i bade her. De andre, de andre musikere, Eller har de badet deres vogne? Øh, Om de har badet? Nej, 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 nej. De skal i bade. Ja, det skal ja. de. Jeg skulle da godt forstå, at de vil hjem. <laughs> ja. sådan kan man godt se på det. Ja, ja. At ah, det er også tit, fordi at de så. Øh, har vi fridage, så kan de nogle gange få puttet noget med noget spilleri ind. Men det er også noget med, at jeg har jo min kæreste med. Øh, og de har jo familie hjemme i København. Så de har også nogen, de lige skal hjem og se til. Det har jeg ikke i samme grad. Nu nævnte du selv varmen, nu sidder vi i hvad hedder det, skygge for solen inde i vognen, så vi ikke bliver totalt brændt af sidste år, hvis jeg havde kommet og snakket med dig under Cirrus Nemo for øh, sidste år. Så ville jeg spørge er der ikke trælsmælt, det regnvejr hele tiden. Men altså her, nu har det solen jo haft eddemaskinen lige fra den første vej, og det, vi er oppe omkring de 30 grader nogle af de her dage. Altså, jeg står I ikke og sveder der derinde i teltet. Der, jeg kan huske første, første akt, eller hvad det hedder, i nede i boarding, hvor Hold kæft, hvor vi sad og svedte der. Bare os, der ikke skulle lave noget. Jo, der ved jeg så, for at jeg har talt med de andre i orkestret om det, at jeg er ikke alene om øh, at have siddet under forestillingen og have droppet at have nået med Så jeg har intet, hvor der står, hvor vi er henne i forestillingen. Der har jeg været så ramt af varme, så jeg pludselig ikke anede, hvor jeg var og hvad vi skulle spille nu. Men så kunne jeg så heldigvis kigge hen til trompeten og se, at det er det, der står som overskrift, og det er det, vi skal. Uh, og jeg tror, de andre flere gange også har været... Altså, det har været så varmt inde i det der telt, så man var... Altså, folk har været ved at og, og tro, de skulle besvime. Sådan har det altså været. Hvis der havde været noget arbejdstilsyn, så, så havde I blevet sendt på varmeferie. Altså, arbejdstilsynet kan jo finde på at komme. Jeg har det er set, virkelig det? Ja, ja. Jeg har jo set hende, <laughs> hende i vores billetvogn og om bag på bagscenen, der står en stribe rigtig, rigtig tykke mapper med alt, hvad arbejdstilsynet skal se, hvis de kommer. <laughs> men jeg har nok ikke lige set, de har været her, men det kunne man kunne forestille sig, at de kom. Nå, jeg tror, den værste varme er over, og jeg tror også, at vi vil være igennem og snakke om alt det her cirkusmusik. Men øh, jeg skal lige have med. Hvad hed I nu? Polka Geist, når du spiller med Søren Rigslund. Næsten altid, min Aargaard, så når du spiller med noget, så er det et eller andet med noget, der er sjovt. Det har jeg jo haft med mig fra, ja, det har jeg haft med mig fra starten af, fordi grund til, at jeg overhovedet spiller på det der harmonika-instrument, det var, at som klaviaturspiller, der ikke havde så meget at lave, der sagde jeg ja tak til at spille med nogen, der hed og okay. Okay. Ja, Clausen og Petersens gadecirkus. Ja, Clausen og de sagde, det kan du godt, men så skal du altså lære at spille nogle numre på den der harmonika. Så var der jeg gik i gang med det. Men så har jeg øh, ved tilfældet spil, så har jeg så været koblet på nogle andre humorbaserede ting, som for eksempel min 30 år med Månder og Rieslund, jo, mm. som øh, nogen vil give mig ret i også kunne være lidt humoristisk. Det kunne man godt komme til at grine af <laughs> ja. Og det har der så været lidt forskelligt af igennem tiderne. Så det, øh, det er måske meget heldigt, fordi det, jeg har altid godt kunne lide et glemt i øje og lidt humor. Men jeg har også spillet med nogle ting, der var meget mere øh, og sådan noget. Det kan jo også være rart til sin tid. Når jeg en gang imellem spiller til en begravelse, typisk en nærtstående i familien, der synes jeg ikke, jeg kan bruge den der humorvinkel til så meget. det vil ikke falde i god jord. Måske til gravkaffen bagefter, hvis det ja. er det. Nej, men, men det er nu jo det, når man som mig har brugt så mange mm. dage og timer af sit liv på øh, og optræde i en humoristisk sammenhæng, så kan det jo pludselig blive til meget spændende at prøve at, at udfordre sig selv i at kunne være mere alvorlig også. Ikke? Altså, og det er jo helt mærkeligt at sige det, men jeg har spillet en del gange til begravelse, hvor jeg ene mand har stillet mig ved kisten og skulle spille den, og med dybe følelser. Det er en læresituation øh, i den disciplin, fordi hvis der var mulighed for at lave fis ballade, så ville jeg nok komme til at gøre det, men det gør man altså ikke, når man står ved siden af en kiste, hvor en af ens nære ligger ind. Øh, og jeg kan stadigvæk godt se, at den side af livet også er interessant. Ligesom jeg synes i vores forestilling i år, som der heldigvis har været også i glemvis i andre af de her cirkos forestillinger, at der, hvor det hele pludselig giver helt ned spinkel musiktema, og så kommer Søren ind som det der poetiske klovn. Til sidst i forhold. Ja. Det ligger der jo altså noget i, som kontrast til alt det andet fiseballade, ikke? Det kan jeg egentlig godt lide. Det der cirkuspoesien virkelig kommer frem til sidst, når man er næsen på. Ja, og man kan måske så godt tillade sig at sige, at der er ikke så mange procent lige af den dimension i sådan en forestilling, som vi laver lige for tiden. Men det er dejligt, at den er med. Jo jo, men altså, selvom det så er humor, og det skal være sjovt. Altså humor, det er jo, hvad skal vi sige, spejlbilledet af alvor, når mm. man kan vælge humor eller elver. Altså, det er jo for fanden elver, når I, når, når I skal være sjovere, og det er jo ikke noget, at øh, det er publikum, der skal grine, det er ikke er. <laughs> Helt klart, altså, det er, alle sider af håndværket skulle gerne være i orden, men jeg er rigtig glad for, at der også er poesi med, mm. om end kun et lille drys i den forestilling, vi okay. laver. Det ved jeg ikke, om du sidder og ser DVD'er fra tidlige år, hvor det meste, det er optaget. Altså, når du ser det med kameraføring, og specielt artisterne, altså, så kommer der både, havde jeg sagt, poesi, eksistentialisme, hvorfor er vi her? Og så, altså, det... Men når man sidder to ud af mennesker derinde, så er det måske ikke lige den vinkel, man er på. Nå, men, jeg kan godt følge, hvad du siger, at, at måske dømmer jeg hårdt at sige, at der er kun en en promille af, af seriøsitet eller politi, men det, det er der heldigvis. Jeg skal ikke kunne sige, hvor meget der er rundt i alle hjørner og alle numrene, men, men der er der selvfølgelig også. Jo, vores, vores lille russiske ven ved julen, han har også uh, ja. godt med livsklogskab, synes ja, ja. jeg. <laughs> ja, bare for at sige, at det er pjat og sjov, men det er sgu ikke det rene pjat, det her cirkus Nemo, sådan som jeg opfatter det, sådan som jeg oplever det. Nej det er det heller ikke. Jeg vil tillade mig at sige, at det er væltet næsten på kanten til at være stor kunst og kunne optræde øh, og få folk med på så mange idéer, som når der kommer til stykket, så er de meget tyndbenede og, og, kræver, at balancen er i orden for, at de virker. <laughs> jo, og så tænker jeg på, sådan i min egen omgangskreds, der er nogen, sikkert noget pjat, det gider jeg sgu ikke. Det, altså, der er nogen, der fatter det, og der er nogen, der ikke fatter det. Altså, kan du samtidig se blandt publikum, at der sidder nogen der, er vi gået forkert? Hvad, hvad, hvad skal det morsomme forestille at være her? det kan man jo sagtens se, der er det jo så måske særligt tydeligt, hvis der er sådan et helt selskab, mange mennesker, der har bestilt nogle af de aller nærmeste rækker, hvor en nogen, der er inviteret med, som slet ikke er interesseret, kan finde på straks fra første nummer og sidde med en telefon og sende sms'er hele tiden. Det kan jo godt virke provokerende, men der synes jeg også, man skal huske, at det kan jo være. Det er en, der bare er gået med for at være flink, og som ser, at det er faktisk slet ikke noget for mig. Men men sådan lige umiddelbart kan det virke provokerende, at nogen har mere travlt med det. <laughs> Nej. Og lige til allersidst, altså nu dem, der sidder forrest fremme, altså, der er nogle af dem, der risikerer at blive groft for Da jeg så jeg i Vordingborg, der var der en dame i en leoparddragt, mm. som hele tiden fik nogle hensydninger. Er det nogen, der sidder der, må du sige det, som I har bestilt til at sidde der, eller er det nogen, der får simpelthen Søren Østergaards vores øh, rå humor, og så siger en pænt undskyld bagefter? Han slutter altid med at sige undskyld til dem, han har generet. Øh, men øh, det der med, at han øh, går til dem, der nu er på første række, det er aldrig nogen, der øh, er betalt for at sidde der eller placeret. Men stampublikum gennem mange år ved det jo, så når vi står som musikere, hvad vi også gør op til showet, og anviser folks pladser, så øh, er der jo mange, der siger, ja, ej, nej, vi, skal ikke sidde hold, vi tør ikke sidde op foran, vi sidder længere nede og sådan noget, ikke? så mange publikummer ved, at man kan risikere at blive ja. udsat for kommentarer, når man sidder deroppe. Men der er aldrig nogen, der bare er placeret der af den grund. Ja. Så hende der med leoparddragten nede i Vordingborg, hun sad eller for os, det, det havde hun selv valgt. Der er jo nogen, kan man jo se nogle gange, der vælger, nu skal vi sidde eller for os, så tager de med vilje noget på, som de ved på at kalde sig Det kunne godt være, at hende der også har gjort det. Ja. Det skal jeg sgu ikke kunne sige. Men øh, ja, så Østergaard må selv styre det. Min personlige smag er, at det er fint, at han kommenterer på publikum. hvis det var mig, ville jeg måske nogle gange gøre det lidt mere begrænset omfang, men det, det er jo hans valg. Ja. det hører med. Nå, harmonikanten er har der lov til at sidde, stå det det, dernede. Jeg ved, ikke, jeg ved ikke, om det kan fungere. Spil et uh, Circus Nemo Potpourri. Hvorfor står der, af? står der BB der på den? Ballone Borini. Ballone Borini. Et nu nedlagt værksted, der hedder Ballone Borini i Castelfidardo i Italien. Yes selv været nede og hente den. Nej, jeg skulle sgu aldrig selv været i Castelfidardo, men det er en lille by i Italien, øh, lidt oppe i bjergene på østsiden i nærheden af Rimini. Der ligger stort set alle de fabrikker og værksteder, der laver harmonikere til hele verden i dag. Castelfidardo. Og jeg er ikke Nej, jeg okay. <laughs> Men det har harmonikeren. Ja. Hvad fanden skal jeg spille? Nej, hvad fanden er vi henne? Vi er der. Er det for R provinient aleocit rooif еёalesh Bitiskad se pedroi haart Sidste spørgsmål. Hvad laver du fra september til april? Der spiller jeg med løst og fast, af det som jeg plejer at lave. Jeg er sådan en øh, meget freelance-agtig, der spiller med alle mulige forskellige små -grupperinger. Og jeg er lidt spændt på, hvordan det kommer til at se ud, for der står ikke nok i kalenderen her til vinter. Og det er lidt fordi, at jeg nu tre år i træk har været den, der blokerede et halvt år i kalenderen over for mine samarbejdspartnere. Så jeg er spændt på, om det kan blive ved med at gå. Også de kommende år fremover, at rydde kalenderne i sommerhalvåret. Men det er noget, jeg skal gå og tumle med. <laughs> tak skal du have.